Oh my shit. Jeg køber bitch på dig. Ej, jeg kan aldrig holde den. Vi skal have noget internt sammen. Ej, det var noget internt. Lol i nederen. Jeg vil tagges. Ej, kom, vi tager et billede, så har vi nogle minder. Kom nu, alle sammen skal være med. Kom, ja, okay, lidt ind, kom, ja. Smil. Lol.